Punkt 1. Ved ækvator sker der en opvarmning af luften, der udvider sig og stiger til værs. Punkt 2. Der dannes et termisk lavtryk. Punkt 3. I højden siver den ophobede luft ud til siderne, men luftmasserne samledes i de subtropiske jetstrømme ved ca. 30 grader nord og 30 grader syd. Punkt 4. Ved den subtropiske jetstrøm finder man også de subtropiske højtryksceller, som er dynamiske højtryk. De dynamiske højtryk dannes, fordi kolde og varme luftmasser, der mødes i højden, hvirvles omkring hinanden i en nedadgående bevægelse. Den varme luft skubber den kolde luft ned. Punkt 6. Ved jordoverfladen blæser vindene væk fra højtrykket og ind imod lavtrykket ved ækvator. Punkt 7. Men på den nordlige halvkugle afbøjes vindene til højre, og på den sydlige halvkugle afbøjes vindene til venstre på grund af Corioliskraften. Så vinden blæser ikke den lige vej fra højtryk mod lavtryk. Punkt 8. Herved dannes NØ-passaterne og SØ-passaterne. Punkt 9. NØ-passaterne og SØ-passaterne nærmes hinanden i den intratropiske konvergenszone, også kaldet ITK-zonen ved ækvator. Punkt 10. Fra de subtropiske højtryksceller er der også en nordgående vind på den nordlige halvkugle og en sydgående vind på den sydlige halvkugle, der blæser væk fra højtrykket mod mellembredgraderne ved ca. 60 grader nord og 60 grader syd. Punkt 11. De her vinde de påvirkes også af Corioliskraften og afbøjes til højre på den nordlige halvkugle og afbøjes til venstre på den sydlige halvkugle. Punkt 12. Det er herved, at vestenvindsbælterne dannes. Punkt 13. Ved polerne, der sker en nedkøling af luften, der synker sammen. Punkt 14. Der dannes et termisk højtryk. Punkt 15. Ved jordoverfladen blæser vindene væk fra højtrykket ved polerne og mod et lavtryk. Punkt 16. Når den kolde luft fra polerne møder den varme luft fra subtroperne, vil de begynde at cirkulere omkring hinanden, i stedet for at blandes til en mellemtemperatur. Punkt 17. De kolde og de varme luftmasser, der mødes ved overfladen, hvirvles omkring hinanden i en opadgående bevægelse, og herved dannes et dynamisk lavtryk. Punkt 18. De dynamiske lavtryk dannes, fordi den kolde luft kiler sig ind under den varme luftmasse og skubber den opad og i højden, og derfor findes en subpolar jetstrøm. Punkt 19. Luftmasserne vil i højden blæse fra den subpolare jetstrøm henholdsvis mod nord og mod syd, og dermed er cirkulationen i det globale vindsystem afsluttet.